Hej med jer, og endnu en gang velkommen til Tunørt. Og velkommen til den fjerde video i rækken af den her serie, jeg laver i samarbejde med Hjerteforeningen. Jeg er jo så heldig, så privilegeret, hov, der løb lige en har, at Hjerteforeningen de spurgte mig, om jeg ikke ville være med i et projekt, som hedder Gå Med. Kort fortalt, så er det et projekt, der handler om at få folk mere ud i naturen og bevæge sig. For det er vores hjerte godt af. Og min opgave i det her projekt er så at prøve at lave en video i måneden, hvor jeg besøger en ny naturtype hver gang. Så igennem et helt år besøger jeg så 12 forskellige naturtyper. Og denne her gang, måske kan I se, hvor jeg er kommet hen af. Denne her gang, der besøger jeg en strandeng. Og jeg vil gå en tur derudad. Den her strandeng, jeg står på lige nu, den hedder Skallingen. Og Skallingen er ca. 2.000 hektar, cirka. Så den er rigtig, rigtig stor. Og den skal vi kigge lidt nærmere på. Og så skal vi bare kigge nærmere på strandeng generelt. Hvad kan man opleve herude, især her i juli måned. Og lige præcis i dag skal vi også kigge på, hvad kan man spise ude for strandingen. Så følg med. Og jeg vil sige, jeg er lidt spændt på at se, hvor lang min tur bliver i dag. Jeg har sådan set tænkt mig, at jeg skal ud og gå et par timer. Men når jeg lidt kigger, hvor vinden kommer fra, så er det ret mørkt derude, og det ligner, der er en rigtig stor byge på vej. Og jeg er kommet afsted som sædvanlig i shorts og en tynd bluse, og jeg har ikke regntøj med. Og selvfølgelig er det ikke en paraply, men jeg har min vandrestok, så det skal nok gå alt sammen. Men lad os gå derudad og se, hvad vi møder undervejs. Så mens jeg går herudad, så kan vi lige starte med at snakke om, hvad er en strandeng egentlig? Jo, en strandeng er en eng, som regelmæssigt, eller i hvert fald en del gange om året, bliver oversvømmet med havvand, altså saltvand. Og det gør altså, de planter, som vokser herude, det er ikke de planter, man ser på en eng inde midt i landet. De her planter, som vokser herude, de kan jo tåle salt. Og selvom området her ser meget fladt ud, og det er det også, så er der alligevel nogle højdeforskelle. Og der er tydelige forskel på de planter, som vokser nede, for eksempel her, hvor køerne har trådt det godt ned, kontra dem der planter, der vokser herop. Og jeg vil tage ud og kigge på nogle af de planter, som er specielle for en strandeng. Nogle som dem, der vokser de steder, hvor der ret tit kommer salt ind. Og det gør også, at de er rigtig, rigtig lækre for os mennesker at spise. Men vi skal lige et stykke derudad først. Hov, der er de første planter. En plante, som er virkelig kendt. Prøv at komme og se den. De står lige hernede. Kan I se dem? De er ikke ret store endnu. Måske har I set dem før. De hedder kvæller, også kaldt salturt. Og den her lille kvæller, den står i det lille bitte hul her, hvor der er lidt mere salt i jorden. Men det kan den godt lide. Den optager simpelthen saltvand. Men det gør så også, at den er utrolig sprød og saftig. Så smager den, ikke mindst, af salt. Og altså, jeg er ked af at sige det. De smager vanvittigt godt. Og dem står der altså i massevis af på alle vores strandinge i Danmark. Og jeg har prøvet at undersøge det lidt. Og nu kommer det første regn. At vi skulle i Danmark altså have omkring 40.000 hektar med strandeng. Så, og vi har vist 7.300 km kystlinje i Danmark. Så lige med hvor I bor, så skal I ikke køre langt for at finde strandeng. Men det her, det var bare lige den første af mange planter, som smager rigtig godt herude. Så lad os gå længere ud af. Nu er jeg ved at kløjse mine kvæller. Her bag mig kan I se en meget tydelig dyreveksel. Men den er altså ikke lavet af vilde dyr. Nej, den er lavet af rigtig mange kvæg. Altså køer og kvier, du ved. Det er fordi skallingen bliver afgræsset. Det gør rigtig mange af vores strandinger. Og det er rigtig godt, fordi det gør, at det ser ud, som det gør her. Hvis der ikke gik kvæg herude, så ville det simpelthen være groet til i tagrør. Og det er det selvfølgelig godt for nogle ting. Men når vi får sådan lav græseng her, strandeng her, det gør, at sådan nogle som rødben, de kan yngle herude. Viberne, sanglærkerne. Her på Skallingen har vi nok et af Danmarks tætteste bestande af sanglærker. De synger over det hele. Og den bliver man altså bare aldrig træt af at høre på. Altså, skal vi have regn igen nu? Ah, kun en lille by. Lige før, der undskyld ordet, pisse det ned. Men jeg søgte ly bag en lille... Ja, I har nok hørt om, at der er fugleinfluenza, der raser gennem landet. Jeg ved ikke helt, om jeg kan vise det her.
I ikke ser det, vel? Hvis I ser det, så skal I lige kigge væk. Den her fugle, den rammer jo tit de fugle, som yngler i kolonier. Og det gør rigtig mange fugle, men det gør den fugl, som hedder en sule også. Og en sule er en havfugl. Nu er vi på en strandeng, det vil sige, havet er lige herude. Og når de bliver syge, så søger de ind på land og ligger. Og den her, den ligger der så rigtig... Ja, okay. Hvis I ser det, kig væk. Der er ikke ret meget tilbage af fuglen. Der er kun hovedet tilbage af en sule. Ja, det er altid trist. Og fugleinfluenza har virkelig raset gennem landet i år. Eller, det er noget møg. Nå, men det er ikke noget at gøre ved. Vi skal videre ud. Vi må ikke blive nedtrykt over en fugls død. Vi skal videre ud over strandingen her og finde nogle lækre planter, vi kan spise. Så lad os komme ud af. Se, nu kommer noget foran mig her, som jeg lige skal vise jer. Kan I se den? Den der. Hvad er det for noget? Den der knold. Den skal vi lige kigge på. Den her klump, som bare ligner sådan en jordknold. Det er det egentlig også, men så alligevel ikke. Det er faktisk et kæmpestort hus. Og herinde i bor der altså tusindvis bittesmå dyr med 6 ben, og de er gule. Det er de gule engmyre. Herinde i, der bor de gule engmyre. Det er lidt ligesom den røde skovmyre laver jo en stor myretue ude i skoven. De gule engmyre, de bor, de laver de her ture og bor under jorden. Og det smarte det er, når der nu går køer og græsser af herude, så sørger de for, at tuen bliver græsset ned. Og det gør, at solen kan varme på tuen, så det bliver varmt derinde. Det er jo rigtig smart. Og så er myren også genial, fordi jeg havde jo nævnt, at en strandeng bliver oversvømmet en gang imellem, når havet skyller ind over. Men det kan de godt holde til. Tuen her kan holde til at være oversvømmet cirka en lille uges tid. Så de er ret geniale, de gule engmyre. Og jeg har lavet videoer før om de gule engmyre, hvor man kan nemlig skære et hul ned i den og tage et stykke ud, så kan man se dem. Men de er meget små, og de smager lidt af citron. Man kan ligefrem få dem serveret på nogle fine restauranter. Men nu vil jeg ikke lige forstyrre dem lige nu, de gule engmyre. Men herinde i er der så masser af små gule myre. Det kan man også opleve på en strandeng. Men prøv lige at høre sangelærken. Er det ikke fantastisk? Og solen skinner. Det er så fedt at komme ud og gå en tur. Det er så lækkert. Her har vi en anden plante, der er god at kende, hvis man er lidt tørstig. Og det er den her fine sag her. Den er sådan helt sølvglinsende. Det er strandmalurt. Og strandmalurt er ikke en plante, man spiser. Men I kan prøve, hvis du står ud til en strandeng, så prøv at plukke sten, så prøv at dufte. Dufter rigtig godt, og strandmalurt er rigtig god at bruge til at lave snaps på. Og der skal ikke bruges anden sådan en her gange 7-8 stykker ned i en snapsflaske. Og så bare lige en 3 timer efter, så tager man dem op, og så er snaps faktisk allerede drikkeklar. Det er ikke så dårligt endda. Og nu når jeg lige har jer, så vil jeg lige sige, at hvis jeg kunne tænke at være en af de her frivillige gåmødeværter, som arrangerer de her gåture rundt omkring landet, så er der nye kurser for de frivillige i august og september. Og hvis I vil se de der datoer, hvornår I kan komme med på de kurser, så bare lige gå ind og tjek på gåmed.dk. Der er alle datoerne, så afsted med jer og hjælp til. Kommer der lige en sølvmåge, vil du sige hej? Kan vi finde dig derop? Jeg kan se her, der er gået en masse kreaturer har spist af græsset her, eller de her planter. Og lige præcis den her plante her, nu skal jeg prøve at tage en op. Måske kender I den. Den hedder strandvejbred, og den er faktisk også rigtig lækker. Jeg vil dog sige, at i rå form, der er den udmærket, men der er foretrækker af kvælder. Men jeg har engang samlet rigtig mange af dem her sammen med en kollega, og vi brugte dem som erstatning for bønner i sådan en stor gryderet. Og de står i hobervis, de her strandvejbred, og kreaturerne, de elsker dem. Men de er også gode. Ja, lad os komme lidt længere ud af strandingen. Prøv at se landskabet her. Med det samme er lidt lavere, og så er der bare andre planter. Den der står lige her, han er ikke smuk. Den bliver kaldt for skællingelyng. Og det er jo fordi, at blomsten har den samme farve som, som lyng. Men den hedder tætblomstret hindebær. Den er virkelig flot. Men det er altså ikke en, man umiddelbart spiser. Men det gør man med den, der står lige ved siden af. Ikke den der, men den der nede. Den der fedt der. Skal jeg prøve at plukke den her? Den er ikke særlig stor, den her. Og den har et meget sjovt navn. Den hedder strandgåsefod.
Og jeg må altså ikke spørge mig om, hvorfor den hedder strandgåsefod. Det er et mærkeligt navn. Men strandgåsefoden her er lidt ligesom kvæller. Det er en sukkulent plante, som optager saltvand, og det gør jo den smager virkelig godt af salt, så er den dejligt sprød i det. Så jeg vil sige, at man tager de her sprøde, saftige, salte urter, så skal man altså ud til en strandeng. Og her i juli måned, der står alle planterne store og flotte og saftige. Og så er juli måned jo også bare måneden, hvor alt blomstrer. Det er jo bare så flot natur lige nu her. Og nej, det er jo ikke, fordi der er mega mange blomster på denne her strandeng her. Men juli måned er virkelig, ja, blomsternes måned. Så kan man lide det? Så skal man altså ud og vandre her i juli måned på for eksempel en strandeng. Jeg vil lige gå en lille smule længere ud af. Og jeg skal også have arbejdet videre med min vandrestok her jo. Så og hvad lige nu? Det er fantastisk, så der er ikke et øje tørt. Lad vende lidt. Jeg skulle lige til at gå videre, men så spotter jeg altså lige en anden plante, som jeg er nødt til lige at vise jer. Den er også rigtig god. I ser om på pizza. Prøv at se her. Den der plante der, som sådan, hvad er den? Blågrøn i bladene her. De her blade her, de er så gode. Dem har vi også brugt om på pizzaer, og de er så rigtig gode. Men igen, de kan ikke helt måle sig med kvæller, men stadigvæk, så er de ganske gode. Og den der plante der, jeg har hørt nogen kalde den for gummilyng, men den hedder stilgløs kilebær. De har nogle sjove navne. Og lige ved siden af, der står min favorit, nemlig kvælleren. Og det er altså den bedste af dem alle. Og I skal huske, det er jo fuldt lovligt at gå ud og plukke til ens eget behov ude på strandingen. Og jeg har et stort behov. Jeg tror lige, jeg skal have noget med hjem til aftensmaden der. Smager godt. Nå, jeg tror, det er på tide, at jeg tager et lille hvil, slår mit rådyrskin ud, sætter mig ned, finder min snittekniv frem, og så snitter jeg en lille smule videre på min vandrestok. Så giv mig lige 10 minutter, så går vi videre igen. Det er altså lidt et fedt landskab det her, synes jeg. Og så vil jeg sige, lige meget hvor jeg kigger hen her, så kan jeg ikke se et øje. Det er altså ret fedt. Nå, jeg skal lige snitte lidt. Jeg ved, hvad folk vil tænke, hvis de kom på gående forbi her og så, jeg sad her midt i ingenting med en kniv og en vandrestok, og sad jeg snittede. Det er sådan set også ligegyldigt. Min far har altid lært mig, man skal ikke tænke så meget over, hvad andre folk tænker. Det skal man bare glemme alt om. Man skal bare nyde det. Jeg tror, jeg er færdig for snitteriet for i dag. Vi skal også videre. Og selvom jeg ikke har taget et ret stort stykke nu her, så er det de her krumlinger, der tager lang tid. Og når jeg først kommer herned, så går det hurtigt. Og det skal være lidt til hver eneste af mine ture her rundt til de her 12 forskellige naturtyper. Så vi holder for nu og går videre. Videre derudad. Prøv lige at se, hvor meget kvæller der er her. De er ikke store, men de står bare overalt nu. Det er bare godt, det her. Og herover også, der er også masser af kvæller. Prøv lige at se. De står der bare nu. Yes, mand. Igen, masser af strandmalurt, hvis man laver snaps. Uha. Ej, jeg har så meget i forvejen. Og igen, masser af kvæller. Prøv lige at se. Jomme! Nå, jeg er snart tilbage ved bilen. Jeg vendte om, fordi jeg kunne se ud over havet her. Der er det rigtig mørkt igen. Der kommer bare regn igen nu her. Så turen blev ikke helt lige så lang, som jeg havde planlagt. Jeg havde tænkt mig, at jeg ville have gået en 2 timer cirka. Det blev kun 1,5 time. Men ved I hvad? I må huske, det er jo ikke altid nødvendigt bare at vandre i flere timer. Selvom man kun har 1,5 time, så ud og gå en tur. Det har jeres hjerte rigtig godt af. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Og husk nu lige at tjekke linket her. gomøde.dk. Og se om ikke du kunne være noget for jer at blive en af de her frivillige gå med værter, eller bare blive klogere på det projekt her. Men tak fordi I kiggede med, og vi ses næste gang. Kan I have det?